Som den første lufthavn i verden har Billund Lufthavn lanceret en service, hvor passagererne kan printe bagagemærket hjemmefra sammen med boardingpasset. Med det her nye system, der kan du sidde hjemme i sofaen og udskrive dine kuffertmærker. Det vil sige sådan nogle her hjemmefra. Og det var alt det, som du normalt gjorde i lufthavnen før. Og så har du gjort det hele klar, til du kommer til lufthavnen. Derved er du som rejsende mere rolig, fordi alt er forberedt, og du kan gå udenom alt, hvad der hedder køer i lufthavnen. Den nye service sparer tid for passagererne, der ikke længere behøver at stå i kø, når de afleverer deres bagage før afrejsen. I de første uger efter lanceringen har omkring 15% af chartergæsterne benyttet den nye service, og flere er på vej. På den lange bane, og der snakker vi inden for 2 til 3 år, der skulle vi gerne op på 40-50% af alle gæster, der har udprintet deres bagagemærker hjemmefra. Og jeg vil da skyde på, at hvis vi så går endnu længere frem, så er det nok noget med, at det er sådan, det bliver i fremtiden, så der bliver det nok tæt på 100%. Og passagererne er glade for den nye service, der har været under udvikling i et halvt år. Det var så smertefrit, det var så nemt. Det var altid. Det tog 2 minutter, så var vi færdige. Indtil videre er det især danske chartergæster ud af Billund Lufthavn, der har nydt godt af den nye print selv-service. Også flere udenlandske luftfartsselskaber er interesserede i det danske system.